Vil man have sådan 5-1 i Horsens? Hvad tænker du om det? Jeg er bare glad for det, fordi vi kommer her med Sætteliv, og så vi har tabt sidste weekend, så vi kommer her og får 3 point. Det er rigtig, rigtig godt for os. Hvad betyder det at komme tilbage på hesten og få det her selvtillid? Det er rigtig godt for os, fordi vi tabte kampen sidste gang, og så vi kommer her med Sætteliv, der vi kan godt vinde her i år i Horsens, og så vi får 3 point. Det er vigtigt, og så vi er så glad for det. Du scorer i dag. Prøv lige at se, fortæl lidt om det mål. Jeg er rigtig glad, bare glad for det mål der, så fordi jeg laver mange assist i den her, men det er godt at score mål igen, og så jeg er glad for det. Og Paul, han får scoret 2. Prøv lige at fortælle lidt om, hvad du tænker om det. Jeg synes, at Paul er en fremragende spiller, og så jeg er rigtig glad for ham, fordi han scorer 2 mål i dag, så det er godt for ham. Og så det ud til, at I havde øvet jer på en jubelscene. Hvad var det? Det er en dag, vi har lært mange gange, der nu, når vi skal lave det, og så det kommer til i dag, og så vi er glad for at lave det der dag.